Halløjsa alle sammen, og velkommen til endnu en video her fra Dubai. I dag, der har vi endnu en gang de to rotter med, You Can Just Past. Hej. Folk, de sniger sig ind omkring kameraet, det er så lækkert. This is Ronnie and this is Brian. Hvis I ikke allerede følger Ronnie og Brian ind på Instagram og YouTube, så kan I gå ned i beskrivelsen og så trykke ind. I hvert fald Ronnie, han efterspørger en masse følger, for han har ikke så mange, han har vist lige ramt 1000, så han er meget, meget mere heldig. Vil I ikke næsten introducere, hvad vi skal i dag, indtil I starter med? Vi skal have noget at spise. Vi skal noget at spise, Ronnie. Kan vi ikke bare gå? Vi skal ud og bade med altså to flotte flamingoer herude. Og Ronnie, han kan ikke helt svømme. Men det er ikke mig, der ser dum ud. Det er rigtigt, det glemte jeg. Det er jo stort, det er jo... Det er faktisk rigtigt, det glemte jeg at sige. Den er dobbelt så stor, det er en helt ny en. Ronny, han ligger sig i fuld figur. Ja, så dækker han den hele. Nej, hvad? Det var ikke det, du tænkte på. Hvis jeg er ondt af mig, så gå lige ind og følge mig. Var det Mathias Vips? Mathias Vips! Okay, vi skal lige hurtigt prøve at se Vips. Han har lige taget sandalerne af, og nu er han så bare klar til at ramme mandland derude. Det er mig om 20 år. Det er faktisk rigtigt. Run some baby. Ronny, han er så klar til at komme ud. Ej, hvor er den kæmpe. Se lige. Ej, hvor jeg glæder mig. Min mor, hun ligger jo hernede. Pedellens kone. Og gammelfar deroppe, han har selvfølgelig fyldt hele SD-kortet på GoPro, så han går og sletter manuelt en af gangen. Han har travlt med at slette alle glitchet. Ja, det går simpelthen så hurtigt. Ronny, drej skarpt til højre. Det er inde i det lysrøde telt. Ej, Ronny, hun står og kigger. Hun så bare dreje hovedet og bare lukke og kigge på Ronny. Ja, lige det. Okay, og nye redningsveste. Det her, det er eddermame lækkert. Ja, to lyserøde redningsveste på. Ja, det er på fødderne og helt på maven. Kallup, du står for handel og rabat. Mm. Grupperabat. Vi er tre i en stor gruppe. Hey guys. Hi, it is new. Actually, it's not new. We just expanded it. Okay. Yeah. How much is it? We have 155 per person. This is Ronnie. Nice. Can you, I will take a picture. She will help me. Yeah, because Ronnie, he can't swim. He got the life jacket anyway. Yeah. Can I have two? Er du klar herovre? Hvad så? Spiller ikke helt. Nej, jeg tror, den har slettet nogle filer. Den har slettet det hele i går. Det giver ikke nogen mening. Jeg har ikke slettet noget fra i går. Just give me a few seconds. Yeah. This is Ronnie. Sir Ronnie. And this is Diana. Yes, I'm Diana. Yeah. Where are you from? Denmark, yeah. Denmark, you're very good in the handball, guys. I'm handball player and I'm lefty as well, that's why. Okay, yeah. He's been the national Egyptian team. He is called the Hagebrat. Hagebrat. Ich spreche ein bisschen Deutsch. Das ist Ronny. Ronny. Ronny, Ronny. Ronny, Ronny. Brian. It's Michael. Pierre Schmeichel. Jonas. Aaron. Aaron, nice to meet you. Aaron from Scotland. Yesterday we met Igor and Ivan. Not from Scotland. No. No. From Russia. Russia. Hvor tyk lige er. XL, gracias. Thank you, brother. Jo, hun er kold. Det er dejligt. Ej, hvor du kan ikke bare det. Hey. Føj, det bliver ulideligt det her. Så. Man er helt træt, inden man overhovedet kommer herud. Jeg må jo også træt efter 10 sekunder. Man glider det. Åh, han holder det. God, Ronny. Det er genialt, Ronny. Det er ikke Ronny, det er mobbe. Det er mobbe. Ronny! Mamme! Lad os lige se, Ronny! Ja, tak. Han kom over! Han skulle bare have en hjælpende hånd! Abekatten er så syg, altså. Så meget man kan løfte dig op med en hånd. Vi er snart færdige. Så kommer jeg jo aldrig hjem. Det er ligesom smør, der glider. Hvor er mit jobplads? Hvad med Ronny, kan han gøre for det? Du hopper, Ronny. Og wow, bro! Genialt, ja! Det var mig for helvede! Jeg har fået æren af at hoppe først. Uop!
Hvad så, Rani? Atom! Prøv at se ham. Ronny er næsten McDonald's-sulten. Så kom. Det er nu sådan en band, der vil skrive læg på, mens de andre prøver at springe. Jeg tror meget med, at vi har problemer med nærmest overhovedet at ryge op. Ærligt, gå ind og smid Ronny et kæmpe stort follow på Instagram. Han gør det altså godt. Og glem heller ikke at like den her video, hvis I godt kan lide den. Og hvis I endnu kan subscribe, så vil det også betyde alverden. Ronny, han slår det! Ronny, han slår mit fod! Hold igen, hold her! Kommer der dig ind? Han var genialt! Åh, min røv! Det var den højeste, der har været! Hvad er det? Hold! Ronny! Fuck! Jeg skal holde fyr. Nej! Nej! Kom han over! Ronny, jeg står! Jeg står helt forbi! Ja tak, ja tak. Og så er det Ronnys tur. Okay, Ronny, han står der! Ronny, se! Vi blev færdige ude på den der Water Fun Park, og det var eddermame sjovt, det kan jeg godt love jer for. Dog så Ronny, han gik bare lidt kold. Jeg er helt færdig. Han er helt færdig, han ligger der, og da vi kom ind, så fandt vi ham siddende i en stol med en Coca-Cola. Jeg glemte faktisk at betale. Jeg betaler lige, når mine venner kommer ind. Du er jo faktisk en ægte skibsrotte, en vandrotte. Der er god stemning her på stranden, det er helt formidabelt. Og vi har også fået at vide, at nu hvor vi har betalt entré, så må vi jo gerne komme derud senere igen. Vi skal bare lige gå ned og så få vesten. Så Ronny, en gang i eftermiddag kunne det altså godt være, at vi skulle snige os derud. Jo jo. Okay, jeg ved også, når det kommer til stykke, vi får aldrig nogensinde Ronny med derude igen. Han nægter. Men nu vil vi lige ligge her. Slå røven i sædet til, eller slå røven i sandet. Få lidt farve, for det trænger vi begge til. Så jeg skal op ud, bro. Tak, bro. Jeg rammer grinden. Jeg er en ægte bjørn. Hvorfor peger du kamera så meget op af? Jeg skal lige have det hele med. Det er det, de unge, de vil have. Brice, han er smuttet hjem. Han skulle til møde. Så nu er det altså de to voksne, der er ude og lege alene. Skal vi have en drink? En pina colada. Vi har faktisk ikke fået mange drinks siden flyet. Det har vi ikke, og det er altså efterhånden 36 timer siden. Men der fik vi måske også en for meget. Ja, du fik 3 eller 4 for mig. Det er blevet frokost, og vi er blevet exceptionelt sultne. Og jeg ved ikke, om jeg måske fra sidste gang, jeg var hernede, kan huske, at jeg spiste ikke andet end butter chicken. Så vi står simpelthen foran den her Chinese and Asian cuisine. Og Ronny, vi skal ind og have en jeg skal i hvert fald have en butter chicken. Jeg skal bare have noget. Og sidste gang jeg lovede dem, at vi ville komme tilbage, men jeg ved ikke, om de godt kan kende mig. Det tror jeg ikke. Altså, det er efterhånden et år siden sidst. Hvorfor har de ikke engang lyst til skiltet? Lad os prøve at gå ind. Hello, my friend. Hello, how are you? Good. Do you remember me? Yes, of course we remember. You remember me? Of course. You're the blogger. The famous blogger. Yeah. Do you know what I like to eat? Butter chicken. Ah! Ronny! Han kan huske mig! Han kan huske mig fra et år siden ham der! Vi var her præcis for 11 måneder siden sidst. Jeg vil have gættet på hotdogs. Ja, hotdogs er I. My friend, do you have a table for two? Please, please come. Thank you. This time I have a new guy with me. Yes, yes. A new friend, ja, ja, ja. He's much more slim. Ja, ja, ja. Mommy, vi sad altid hernede ved det her bord her. Altid det bord der, Ronny. Så jeg tænker, vi tager helt samme bord. Men jeg må ikke tage mommys plads, må jeg. Nej, jeg sad der faktisk, og mommy han sad her. Jeg tager mommys plads. Fordi du er stamgæster for et år siden. Præcis, jeg er stamgæst. Jeg er helt ekstase over ham, der han kan huske mig. Og jeg skal bare have butter chicken igen. Det her, det er yndlingsstedet. This is the best place to eat butter chicken and tikka masala. I love it, my friend. Jeg er ikke helt så meget op at køre, men jeg glæder mig. Ronny, det er et år siden, og han kan huske mig. Du er heller ikke typen, man glemmer. Nej, det er man nemlig ikke. Jeg ved ikke, om der har været nogle gæster siden. Det er også lige, det ligger så skjult. Der er ikke nogen, der ved, der ligger en restaurant herinde. De er bare ventet på, at du kommer tilbage. Ja, man skal virkelig være kendt i Dubai for at kende den her. Og nu kommer maden. Ej, det er butter chicken. What is this? That's the green sauce. Me? Yeah, you said some sauce. Oh, I meant okay. This one. Thank you, thank you, thank you. No food for Ronson. Nej, Ronson, han mener, du skal være kur. Det var så bare din mad, jeg fik en cola. Okay, skål. Og du har så ikke fået noget drik. Nej. Ronny, det var et udsøgt måltid. I'm happy. So nice. And what's your name, my friend? Kalash. Kalash, nice. I'm Jonas, and this is
Rotte Ronny. Nice to meet you. Det smagte helt fantastisk. I'm so full. See you. See you. Thank you. You too. Bye bye. Adios. Adios. Og nu skal Ronny ud herfra. Jeg har fundet en lukker. Men det er også smart, at du lige er ude og, du lige ude og lave plads sådan midtvejs. Hvem er det, siger du? Var du ikke ude at lave plads? Nej, det var midtvejs. Du, Ronny. Nej, du er lige ude at lummer. Nej, det var Ronny altså. Jeg ved ikke, hvorfor er den så hvid i baggrunden? Det er da helt sindssygt. Prøv at se på kameraet, Ronny. Wow. Virkelig lyst. Ah, it's so, so nice. Thank you. Det her, det er sygt. Vi går ned ved marinaen, skal til at gå i 45 minutter, og vi er lige kommet ud fra restauranten, så kører ham her i golfvognen forbi. Og så begynder jeg bare at snakke lidt med ham og spørge, hvad han hedder, og hygge snakke lidt mandeflødt, som Ronny er vi især er gode til. Han har virkelig flotte øjne. Det må man sige, ja. Og det der skæg, han har, det ser virkelig, virkelig godt ud. Og så siger han så til os, bare I hop bagpå. Det var simpelthen så fornemt også, fordi at vi skulle gå i 45 minutter, det her, det vil tage 100 år. You are the best buddy. Thank you very much. This is Ronny's first time. Det er min yndlings five guys, der er derovre. Right. Kæft, hvor er det her fornemt. Ja, men det er fantastisk, det her. Vi sparer lige 40 minutter, så vi kan få lov at ligge i poolen 40 minutter mere. Åh, hvad skal man sige? Vi er kommet tilbage. De andre, de æder med nogle dogne skiderikker. Brisse, han sover, så kender man ham igen. Manden, han ligger. Og Ronny, han har taget alene på Nandos. I ved, det der frityrstegte kylling, man får med en masse fede pomfritter til og lidt sauce. Og han kan simpelthen ikke styre sig, han skal cirka derhen 10-20 gange dagligt. Men i hvert fald, det var altså også alt for den her video, venner. Jeg kom tilbage til poolen alene. Jeg hygger mig. Jeg nyder livet. Der er en lille smule koldt, nu må jeg sige. Det kunne godt have været lidt varmere. Men i hvert fald, det har endnu en gang været en fornøjelse. Og igen, jeg var så glad for, at butter chicken manden, han kan kende mig. Butter, butter, butter chicken. Men tusind tak for de gange, jeg har smadret. Det har været en fornøjelse. Glem nu ikke lige at smide kæmpe stort like, og hvis I endnu ikke har subscribet, så vil det også betyde latterligt meget. Ja, jeg nyder sgu at lave video alene, det må jeg sige. Momme, han er pist væk. Jeg gider slet ikke snakke om ham. Nej, Momme, han har nok allerede startet på sit studie, eller hvad det er, nu nok engang er. Så nu vil jeg simpelthen også bare til slut den her video, og jeg fortsætter simpelthen bare med at sige adi adios. Så her kommer den. Jeg går lige lidt tilbage. Adi adi adios!